Klump kunne ikke så godt finde ud af, hvordan han skulle. Der er så mange forskellige typer af anfald. Der er ikke to mennesker, der er ens. At han bare skulle træde på pedalen. Nogle gange, når man ikke har så meget forstand på epilepsi, så kan det være svært at afgøre, at det her nu er et epileptisk anfald. Så derfor er det vigtigt, at der er en præcis beskrivelse af, hvad der er den enkelte persons epileptiske anfald. Der er ikke mange, der har et talesprog. Så selvfølgelig, vi kan ikke spørge dem, var det et anfald, du havde? Og de vil nok heller ikke svare relevant på det. Klump satte sig bag rattet, for det var jo ham, der havde brillerne på. Jakob fik fat i håndsvingen. Han måtte bedreje det mange gange. Når du arbejder med mennesker med udviklingshæmning, støder du sikkert også på epilepsi. De to ting følges nemlig ofte ad. Jeg havde det selvfølgelig ligesom alle andre nyansatte herude, og var bekymret for, hvordan takler jeg det her. Jeg kan stadigvæk komme ud for tilfælde, hvor jeg bliver i tvivl. Og der tænker jeg bare altid, at det gælder om at tage det roligt. Man gjorde også nogle tanker om, hvad er det egentlig, jeg kan forvente mig. Der er en vis bekymring omkring det, når man starter som ny. Måske er du bekymret i starten, men ved at være godt forberedt, kan du blive mere tryg i dit arbejde. Og det forbedrer hverdagen for både dig selv og de personer med udviklingshæmning og epilepsi, du har med at gøre. Vi har samlet et hold, der har stor viden om epilepsi hos personer med udviklingshæmning. Her giver de deres erfaringer videre. Hvordan går det med dig? Epilepsi er et symptom på, at der er et eller andet i hjernen, der går ud af styring og kontrol. Nogle af de anfald, som der er nede ved os, er nok også nogle af de mere alvorlige. Da jeg var oppe i den anden klasse i ungdomsklassen, der var der måske tale om en absence. Det vil sige, hvor eleven ikke er til stede, og det kan være et par sekunder, hvor de går helt i stå, og så er de tilbage igen. Epilepsi er rigtig meget forskellige ting. Når man har hjerneskade, så kan hjernen pludselig slå fra og begynde at arbejde uden for personens egen vilje og kontrol. Men nede ved os, der er der måske tale om større anfald, som der kommer løbende efter hinanden. Så det er noget mere alvorligt nede ved os. Vi skal høre lidt om, hvordan det går med dine anfald. Har du haft nogle anfald, siden du har været sidst? Ja. Heldigvis varer epileptiske anfald meget sjældent over 1-2 minutter. Så går det over af sig selv. Har du haft mange, eller? Jo, jeg har haft mange. Så kan man være træt og have nogle minutter eller måske nogle timer, inden at hjernen kommer tilbage på sin helt normale funktion igen. En af grundene til, at det er svært, at der er så meget forskelligt skiftende personale. Så den ene ting, der er vigtigt, det er, at vi får præcis beskrevet, hvilken typer anfald den enkelte har. Man kunne snakke med ham, men når de så kommer, så er det, at øjnene de kører sådan. I dagligdagen er I som regel flere omsorgspersoner, og det er derfor afgørende at huske at give sin viden videre. Her der kan vi se et eksempel på de kommunikationspas, som mange af vores elever har hængende på deres kørestol. Så her er noget af det, som der er vigtigt i forhold til deres epilepsi, hvor der står noget om deres handicaps. Her står blandt andet, at hun har epilepsi, og hun skal straks have medicin, hvis hun får anfald. Jo mere man ved på forhånd, jo nemmere er det jo. Ja. Og hjælp, fordi så kan man gå ind og tage det i opløbet. Og kan man allerede gå ind og forebygge, så er det jo guld værd også. Ja. Når han ikke har den sprog til at sige det på dansk, at nu skal jeg ligge. Og for eksempel, hvis han er på tur et eller andet, så vil han jo ikke sådan lige vise det på den måde. Så siger han det ikke, og så falder han bare. Et godt redskab er at beskrive hvert anfald i et simpelt skema, så andre nemt kan få et overblik. Man kan notere det, som her ikke er anfaldskalenderen, som vi ser her. Så kan vi sidde og regne ud, bagefter der tælle op, hvor mange der har været de enkelte typer af anfald. Vi kan være i nogle situationer, hvor at vi tænker, er det her anfald, eller hvad er det? Så optager vi det simpelthen på video og tager det med til vores neurolog. Og ud fra det kan han så vurdere, jo, det er ikke krampe, eller nej, det er ikke en krampe. Men der var faktisk nogle forældre, som til et forældremøde havde taget en optagelse med, hvor man så den her pige havde et anfald. Og det gav en form for tryghed, at man havde set, hvad er det for nogle lyde, hun siger, når hun får anfald? Hvad gør hun med armene? Er der noget særligt, jeg skal være opmærksom på? Men når man så har set et anfald, så er man heller ikke i tvivl om, godt,
Nu ved man, hvordan det ser ud. Da anfald er forskellige fra person til person, bliver medicinen tilpasset specielt, så den passer bedst muligt til den enkelte. Så det er bedre uden den gamle medicin. Ja. Der er jo nedskrevet på deres medicinlister, hvordan og hvornår at vi skal give medicin. Jeg læser papirerne rigtig grundigt og finder ud af, hvad er det for en type anfald, og hvor lang tid skal der gå med anfald, inden jeg skal give det solid. At, som vi kunne se på Jesper her, han kan ikke selv gøre rede for, hvor mange anfald han har haft, eller hvordan anfaldene har udspillet sig, eller hvordan han har det med sin medicin. Ja. Så det er helt afgørende, at han har en person med, som kender ham godt. Derfor er det godt med en fast kontaktperson, som følger med i, hvordan den enkelte har det til daglig. Det er kontaktpersonen, der står for det at skrive alt det nye ind og følge deres, hvis der er ændringer i medicin, og tage kontakt til lægen så vidt muligt. Det har rigtig, rigtig stor betydning. Når vi har reguleret på medicinen, kan man få bivirkninger, der gør, at man fungerer anderledes. Ens gangfunktion er måske blevet mere usikker. Det kan være nogle små, fine balancer, som gør, at der skal være en kontaktperson, som har kunne følge, hvordan var det før, og hvordan er det nu. En anden vigtig kilde til viden er de pårørende. Vi skal høre på deres erfaringer. De kender dem gennem mange år, og de bliver trygge ved, at vi har styr på det herude. Som pårørende er det utroligt tillidsvækkende, at personalet har sat sig ind i, hvilken slags epilepsi lige mit barn har, og viser sig åben over for at høre på, når vi fortæller om anfaldene. Det giver den tryghed for os pårørende, at okay, nu kan vi godt lige slappe af, og vi behøver ikke hele tiden være vaks på det der med, at vi skal hele tiden ringe og høre, hvordan han har det, og kunne stole på, at de vil ringe til os, hvis der sker et eller andet. Vi har haft rigtig meget glæde af at kunne ringe for gode familien, tænker jeg. Det er guld værd. Hvis der er tale om personer med anden kulturel, religiøs eller etnisk baggrund, er det godt at være opmærksom på særlige udfordringer. Når man kommer sådan helt ny i Danmark, så er det ret svært, fordi Jonas, altså min bror, har aldrig fået medicin, da han var i Afghanistan. Men da vi kom her til, at han skulle have medicin, så var det som om, at vi tænkte på, måske er det ikke så vigtigt. I hvert fald er det vigtigt, at man også fortæller, at det ikke er noget, man bliver helbredt for. Så hvis man får medicin, og man så bliver anfaldsfri, at man så ved, at man skal fortsætte med medicinen, fordi ellers kommer anfaldene tilbage. Det, der er så vigtigt i vores arbejde med beboere og udviklingshæmmede, som har epilepsi, det er, at det må ikke blive nogen hæmsko for, at de får et godt liv. Det er vigtigt, at man sørger for at så tilbyde oplevelser, selvom man kan sige, at en oplevelse medfører en vis risiko. Det er ting, vi har talt meget om i min personalegruppe. I har en pige, som kan lige pludselig falde om og i en voldsom krampe og er svært ved selv at komme ud af krampen. Der er mange i personalegruppen, der har været lidt bange for at tage hende med ud. Og hvor vi så sammen med moren er blevet enige om, nej, hun skal simpelthen have alle de oplevelser, hun gerne vil have. Jeg siger tit til personale, tænk den værst tænkelige situation igennem, og så tag din forbehold. Livet, det skal leves, og man skal have de oplevelser, man skal, samtidig med, at man selvfølgelig skal tage de nødvendige hensyn, og så sørge for, at de får et godt liv, og man får snakket om tingene, så man nøjagtigt ved, hvad der er okay at gøre. Ikke? Det synes jeg, det er rigtig, rigtig vigtigt. Det er altid bedst at være tryg ved sit arbejde. Og ved at vide så meget som muligt om epilepsi hos personer med udviklingshæmning, kan du samtidig være med til at give dem positive oplevelser og livsindhold. Her er en praktisk huskeliste. Søg viden om epilepsi. Kend anfaldstypen hos den enkelte. Video er et godt redskab, når du er i tvivl. Husk anfaldskalender. Vær opmærksom på korrekt medicinering.
Kontaktpersonen er vigtig. Samarbejde med de pårørende. Vær bevidst om andre kulturelle, etniske og religiøse baggrunde. Giv oplevelser under så trygge forhold som muligt. God fornøjelse med dit arbejde med epilepsi og udviklingshæmning.